Jamen, vi er Katja, Ona og Jonas, og vi vil gerne snakke lidt om første satsen af Vivaldis D-mol-koncert 454, opus 8. Antonio Vivaldis obokoncert i D-mol, opus 8, nummer 9, første sats. Besætningen er således: lieden spilles af en obo, derefter har vi 2 violiner, en bratsch, en cello, en kontrabas og til sidst et cembalo. Obokoncerten er en såkaldt rondoform, en form som er karakteriseret ved konstant tilbagevendende temaer. Formen lyder således A, B, A, C, A, D, A, E, A. Rondoformen slutter altid på A. Delene er delt op således. Vi starter med et A-stykke, som varer fra takt 1 til 22. A-stykket kan dog yderligere deles op i 3 mindre dele, hvor det første A-stykke går fra takt 1 til 7. Det andet A-stykke går fra takt 8 til 15. Det tredje A-stykke går fra takt 16 til 22. Herefter har vi B-stykket. Det går fra takt 23 til 37. Derefter har vi endnu et A-stykke, som går fra takt 38 til 41. Så kommer et C-stykke fra takt 45 til 61. Derefter har vi endnu et A-stykke, som går fra takt 62 til 68. Så har vi et D-stykke, der går fra 69 til 78. Derefter endnu et A-stykke fra 79 til 86. Et E-stykke fra takt 87 til 108. Og til slut vores A-stykke fra takt 109 til 119. Det første A-stykke er delt op i 3 dele, hvor den første del er fra takt 1 til takt 7, som før nævnt. Der er en kontrast mellem lead og akkompagnement, og leaden har en del synkoper. Den anden del er fra takt 8 til takt 15, og har nogle færre toner i lead, er ellers meget det samme. Den lyder mere glad, den har nogle flere dur-toner. Den tredje del går fra takt 16 til takt 22 og er mere dramatisk, har nogle flere toner, den lyder mere fyldig. Så kommer vores B-stykke, det er meget mildt, det lyder en lille smule flat i forhold til det første A-stykke. Det er kun obo og violiner, der spiller, hvor obo spiller solo, og violinerne spiller på hvert slag. Så kommer vi til det næste A-stykke, som kommer i takt 38, hvor det er den første del af temaet, der bliver præsenteret igen. Den står i dur, men er ellers det samme. Så kommer den tredje del af temaet, altså som i takt 16 til 18, kun de første 3 takter, og ellers er den det samme. Så kommer vores C-stykke, som er fra takt 45 til takt 61. Her spiller oboen, celloen og cembaloen i de første 4, og herefter kommer oboen, violiner og bratsch igen på alle slag. Den er mere fyldig end det første B-stykket. Og fra takt 50, der bliver oboen mere intens. Så kommer det næste A-stykke, hvor vi igen får præsenteret både del 1 og del 3, og det starter i takt 62. Igen står det i dur. Næst kommer vi til vores D-stykke fra takt 69 til takt 78, hvor det er oboen, celloen og cembaloen, der står der, og den i intensitet og besætning fungerer den nogenlunde som C-stykket. Hernæst vores A-stykke, hvor vi for første gang igen får præsenteret vores anden del af A-stykket fra takt 79 til takt 86, som er ligesom takt 8 til 15.
Her kommer vores E-stykke så, som er fra takt 87 til 108, hvor de i takt 87 til 91 er oboe og violiner, og så fra takt 92 og frem til 108 kommer der både en cello og en cembalo på. Og igen fra takt 98 til 108, der holder violinerne pause. Så kommer vi til det sidste A-stykke, hvor det er både del 2 og del 3 fra det originale A-stykke, der blev præsenteret i henholdsvis 109 til 116 og 117 til 119. Den sidste takt er kun som en afslutning. Jamen, så vil jeg snakke lidt om harmonikken i temaet. Som vi før var inde på, så kan temaet inddeles i 3 små dele. Og den første går selvfølgelig i D-mol, fordi ja, det er jo en selvfølge, fordi hele symfonien er skrevet i D-mol. Og det første lille undertema her, det veksler altså bare hele tiden mellem D-mol og A, hvilket gør det meget funktionsharmonisk, det her med hele tiden at skifte fra hvileakkorden til dominantakkorden. Så kommer vi herned i anden del af temaet, som først og fremmest gør sig bemærket ved at starte direkte på varianttonarten, altså D-dur. Men det kan selvfølgelig lade sig gøre, fordi A, som vi har herover fra første del af temaet, også er dominant til varianttonarten D-dur. Vi kommer så rimelig hurtigt hjem i en D-mol tonalitet igen allerede her ved G-mol, hvor man altså nu har genindført det der B for B eller B for H, og altså det giver altså en G-mol. Det her stykke er også meget funktionsharmonisk, selvfølgelig fordi A leder op til den her D-dur fra start, og så fordi den her G-mol akkord i sammenhæng med den her C-dur faktisk udgør en 2-5-1 kadence, hvor tonika-fornemmelsen nu ligger omkring F. Så vi har altså lige kort bevæget os fra D-mol til paralleltonarten F-dur, hvor vi så har andet trin her til dominant til tonika. Man kunne også trække den endnu længere ud og sige, at den her BB-dur, hvis vi nu legede, at den var tonika, så vil vi her have tonika parallel, og så vil vi her have en helt dominant kæde, hvor vi går fra vekseldominant til tonika. Her er vi så tilbage i D-mol igen, og det kan man se, fordi den her E-dim til A, til en forlængelse af A, og så til D-mol, det udgør sådan set en 2-5-1 kadence i D-mol. Så nu er vi altså så vendt hjem igen. Og sidste del af temaet veksler også bare mellem de to akkorder D-mol og A, altså tonika og dominant. De steder, hvor vi har skrevet A, der er det selvfølgelig primært baseret på det her nede, som cembalo spiller, fordi melodien er så kromatisk, at det giver ikke rigtig mening at påpege en tonart ud fra melodien. Blandt andet så har for eksempel spiller melodien jo her både den store og den lille syver, så det kan man ikke rigtig bruge til noget. Det er altså primært det her nede i cembaloet, vi har brugt til at kunne sætte en becifring på her. Men det fortsætter altså også bare ud igennem tredje del af temaet, den her veksel mellem D-mol og A. Så altså alt i alt er temaet meget funktionsharmonisk.